கஷ்டப்பட்டு வேலை செய்றோம். மண்டை வலிக்குது, கழுத்து வலிக்குது, சளி வருது, காய்ச்சல் வந்துருது, வயிற்று வலிக்குது. De tamilske kvinder her ønsker at være anonyme, da politikken taler med dem. De arbejder for det dansk stiftede og delvis dansk ejede selskab United Plantations, der har hovedsæde her i Teluk Intan på Malaysias vestkyst. This is what we do at UP. Firmaet producerer palmeolie, der bliver brugt i en lang række kendte produkter i fødevareindustrien. For generations, it has been of utmost importance to us at UP to operate in a sustainable manner. Selvom firmaet bryster sig af at være i harmoni med naturen, så kan politikken dokumentere, at United Plantations bruger sundhedsskadelige sprøjtemidler, som for eksempel parakvat. Jeg har talt med en del landarbejdere, der arbejder på United Plantations, og de fortæller mig, at de bruger en lang række forskellige sprøjtegifte, ikke kun det stærkt omdiskuterede sprøjtemiddel, der hedder parakvat, men også en lang række andre, hvor nogle af dem er i samme fareklasse som parakvat, og nogle af dem er måske endda også endnu farligere end parakvat. Så de bliver udsat for en stribe forskellige sprøjtegifte, som selvfølgelig er problematisk, når det udstyr, de bruger, ikke er i orden, eller de ikke kan holde ud af have det på, fordi det er for varmt. இந்த விஷம் தெளிக்கிறதுல வந்து ரொம்ப போயிட்டு போக்குனா ரொம்ப மேலெல்லாம் அறுப்பு வந்தது. மருந்து அடிச்ச இடத்துல சப்பாத்தி போட்டு போனால் காலில் அந்த தண்ணி தெளித்து கால் சொத்தியாச்சு. Arbejderne burde blive behandlet hos United Plantations, men da de ikke kan tilbyde den nødvendige lægehjælp, så kommer de her hos Dr. Ravindra Naidu, hvor de selv betaler for behandlingen af egen lomme. Patients with symptoms that could indicate they have been poisoned by pesticides. Or maybe 5-10 a month. From the United Plantations. Yes. Og der er brug for kvalificeret lægehjælp. The most common is of course mouth ulcers, and then of course you find this paraquat spills on the back from the spray pumps that they carry on their back, and you have spills that extend from the back right up to the buttocks and the groin region. Da United Plantations fik nys om, at politikken gravede i sagen, udsendte firmaet en pressemeddelelse, hvori firmaet indrømmer brugen af parakvat, men understreger, at United Plantations ikke har haft alvorlige episoder med de giftige pesticider. But do you think that people still get poisoned from paraquat? I'm sure if the company is using paraquat, you can be rest assured that there will be this kind of things, spills and leaks and all those kind of things. For instance, United Plantations say they have never had any incidents with paraquat poisoning. Why do you think they say that? They don't have any incidents, is it? That's what they say. Well, I can't say why UP is saying it. But generally, overall, I feel there is some form of underreporting going on. United Plantations skriver videre i pressemeddelelsen, at de nu vil indstille brugen af parakvat ved udgangen af året. Parakvat er jo ikke kun det eneste sprøjtemiddel, de bruger. Der er en lang række andre sprøjtemidler, de bruger. Arbejderne siger, at de ikke kan ud af deres beskyttelsesudstyr på, fordi det er for varmt, og nogle gange er udstyret også i stykker, siger arbejderne. Og det vil sige, at generelt bliver landarbejderne stadigvæk udsat for en lang række forskellige pesticider. Og en lokal NGO-organisation lavede så sent som sidste år en rapport, hvor de interviewede nogle af landarbejderne på United Plantations, som blandt andet, hvor mange af dem blandt andet klagede over, at de havde problemer med åndedrættet, de havde svimmelhed, de havde kvalme og forskellige andre symptomer, der kan skyldes pesticidforgiftning. United Plantations danske administrerende direktør Carl Bech Nielsen har ikke ønsket at besvare spørgsmål vedrørende politikkens afsløringer.